Fernandes finder Thorninger. Zuma rykker ind i feltet i stedet for at møde bolden her foran den. Det er flot! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma. Biver for pokker, hvor er det flot, det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mestre på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Intet mindre end verdensklasse af Zuma. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så får den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se der. Rysttæmning. Saksespark. Total balance. Han lopper den ind over i det lange hjørne. Og Mogens Krog. Ja, selv han må vel egentlig tage hatten af for den der. Det er fremragende. Det vil alle fodboldspillere vil tage hatten af for det her. Og alle fodboldtrænere, det er så smukt.